Hej og velkommen til endnu en blogvideo. Det bliver lagt med en informationsvideo, en blogvideo, men en informationsvideo er også bare en blogvideo. Der bare handler lidt om min liv, information til. Nå, ja, anyways. Det er en information med, at der kommer en masse nye videoer op med idéer og alt muligt shit. Der kommer i hvert fald GTA 5, vil jeg faktisk uploade en video op i dag, som er nogle af de første lange videoer. Men der er det problemer med, at jeg har nogle problemer med mit diskdrev. Jeg tror, mit diskdrev vil gå i stykker, men så er det fordi, der satte støv, og jeg vil gå helt amok, for jeg kom til disk 2, og så holdt bare op med virkelig pludselig. Og så tænkte jeg, what the fuck? Og jeg havde bare 7 diske. Jeg har købt den der version af, jeg vil prøve at finde den, og nu er den væk nu. Det viser sig senere, det er sikkert. Men i hvert fald, den er i 7 diske. Jeg kan se en unboxing video, er det ikke sikkert bare efter, så kommer den op, hvis I kan se det. Hvis I allerede har det i forvejen. Så skulle jeg til at starte forfra igen, og jeg pudsede den og gjorde det hele, og så virkede den så godt nok efter en time eller sådan noget. Og så bare sådan, yes, endelig, og det virkede fint nok, den gjorde det bare rigtig langsomt, fordi jeg er med sikkerhed, som jeg prøvede, tror jeg. Det gør, at den skal lave en sikkerhedsfri, at den er rigtig, og sådan noget, så er rigtig disk og sådan noget der. Ja, det er noget lort, jeg havde også til. Ja, anyways, pointen er så, nu er jeg så lægge de 7 disk ind der, og det er fint nok, det kører fint, og jeg har lagt min social club på ind, og kører på den og sådan noget der. Og så kommer jeg så, jeg skal til download. Og her kommer problemet. Den downloader af helvedes til. Den downloader på Rockstar Games server, og den kører af røven til. Altså, det højeste kørt på, det er 500 megabyte, nogle gange er helt ned i 6 kilobyte, megabyte mere. 500 kilobyte er højeste nu på. Og så nogle gange helt ned i 1,6 kilobyte. Og nogle gange helt ned, og så downer til læg, så står bare lost connection to the server. Og jeg er sådan, what the fuck? Og jeg bare sådan, jeg vil så gerne spille, jeg vil så gerne vise, at spillet en god grafik, og jeg elsker GTA, så ja, det var så irriterende, for jeg ventede hele dagen på, det var så kom ud, og jeg skulle spille det, og så, nej, det kan jeg ikke, under server ikke her, og jeg ved ikke, hvor mange dage det går, før der server, hvor man kører over. Så ja, det er lidt et problem, og jeg har også en masse projekter i gang med noget Minecraft noget, hvis du fik noget hemmeligt noget, det er en overraskelse, kan sige sådan. Men i hvert fald, ja, der kommer en masse nye idéer op på kanalen, og der vil komme mere, altså nogle specielle videoer op. Jeg har sagt en masse gange, at det kommer op, og jeg har nok også lavet lidt, men jeg vil gøre mere, og den gang kommer der op. Det kan godt være, at jeg går lidt tid imellem, men jeg prøver at gøre sådan, at jeg prøver at få lidt tid imellem, og får nogle sjove videoer, prøver at lægge lidt flere andre videoer, i stedet for Team Fortress, så prøver at lægge lidt Minecraft, lidt random gameplay ind imellem, så det bliver lidt mere sorteret, og der kommer lidt mere forskellige ind, det kan variere lidt mere. Det var nok lige det, det var lidt mere en information i en blog i igen. Er det ikke også det samme? Er det ikke også lige gyldigt? Det er min kanal, så der er meget lidt bestemt, hvad jeg skal gøre, så. Men i hvert fald, hvis I kunne lide videoen, så like den, subscribe, hvis I ser mere. Vi ses næste gang, som det er godt. Hej.